hedder Amalie Nørreby, og jeg er 20 år gammel. Jeg er født og opvokset på Fanø i Jylland, som jeg har været rigtig glad for, sådan at vokse op i nogle trygge omgivelser. Men så for et år siden, der flyttede jeg til København for at starte på mit drømmestudie, som er ude på Københavns Film- og Teaterskole, som er en 3-årig skuespilleruddannelse. Og jeg skal starte på mit andet år her til september, så jeg glæder mig virkelig meget til at starte i skole igen. Min fritid, den bruger jeg rigtig meget på at dygtiggøre mig selv inden for mit fag. Og det er på alle mulige måder. For eksempel er jeg ved at lære mig selv at spille klaver. Og så elsker jeg også at skrive. Jeg skriver mange historier og manuskripter, dialoger og monologer, fordi jeg synes, det er en god måde ligesom at få brugt mine følelser på. Og ellers så har jeg lavet og medvirket i nogle kortfilm. Min stærkeste side er, at jeg er rigtig god til at omvende tingene til noget positivt. Og det kan godt være, at det lyder meget let at sige, men jeg mener det virkelig. Jeg har bare lært mig selv at smile af tingene i stedet for at bare grine af det. Også med de udfordringer, jeg står overfor på mit studie hver dag, fordi selvfølgelig laver jeg fejl hele tiden. Men i stedet for at lade det blokere mig, så kan jeg bare se det på en positiv måde og faktisk lære noget af det. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi at jeg gør virkelig alt, hvad jeg kan for at opnå mine mål og mine drømme. Jeg går som sagt ude på mit drømmestudie, og det er en skole, jeg selv betaler for. Og det kræver rigtig meget af mig at skulle arbejde så meget ved siden af skolen, og det gør også, at jeg må sige nej til en masse andre ting. Jeg vil gerne inspirere andre mennesker til at gøre det samme, uanset hvad det kræver og hvad det er. Og så bare vide, at selvom man hele tiden falder ned og slår sig, fordi det gør man, så lærer man også at samle sig selv op igen, og det er altid en sejr. Jeg skal vinde Miss World Danmark 2014, fordi jeg tror på mig selv. Det er noget, som jeg altid gerne har villet, men jeg har aldrig rigtig troet nok på mig selv før nu. Og det vil være en kæmpe ære at få lov til at repræsentere Danmark i sådan en stor international konkurrence.